Hej, Karina. Jeg er tidlig på den. Og Ruth, hej med dig. Så mødes vi igen. Det bliver sgu spændende. Det er Christian. Hyggeligt igen. Nej, der kommer mange nu her. Kirsten er med. Karsten. Hej Karsten, tak for hjælpen. Du ved, hvad jeg mener. Ah, ja. Så sidder vi her. I en lille gruppe. Pludselig får jeg det varmt. Åh, ja. Det var også en uge siden. Hey, Christian. God aften, Inger. Velkommen til. Og Jens. Spiller du saxofon imens derhjemme? Kunne være hyggeligt. Hej då, Eva. Og Christina André. Hello to you. It's all in Danish. I'm sorry. But I hope you can feel the vibes. Og god aften, Maggie. Velkommen til og tillykke med fødselsdagen for nylig. Og Rikke. Hej, Rikke. Det er så hyggeligt, at I kommer sådan dumpende, så man lige kan nå at sige hej. Kender I det, sådan at klappen den er ved at gå ned nu? Alt det, man har forberedt. Det er langsomt ved at sige ud af hovedet på en. Det er herligt. Så det er en form. Hey Claus, velkommen til. Og Laurits, du har også. Hyggeligt. Velkommen til dig. Velkommen i fællesskabet. Og herr Hjort, så kunne du være der. Nu skal jeg nok tale vores sag. Gør mit bedste. Nej, hvad er vi så? Et par minutter? Et minut? To minutter, før vi går i gang. Og det er rart at få lidt adrenalin i kroppen igen. Og vide, at om et par dage, så slapper jeg mere af, tror jeg. Nå. Poul Erik, velkommen til dig. Og endnu en søskende her. God aften, Rolf. Og god aften, Søren. Velkommen til noget om digte. Håber, du kunne være nysgerrig på det. Og god aften, Annika. Velkommen igen. Så blev klokken 21.30. Vi sidder her igen for en uge siden. Der var det den sidste oplæsning af udkastet til Med djævlen på slæb. Og der var vi jo sammen en 14 dage. Mange af os kan jeg se her, ud fra dem, der er hoppet på. Og det var egentlig et par underlige dage lige efter, vil jeg nok sige, hvor man havde lyst til at være sammen igen. Men Palle kom med et godt forslag. Prøv at angribe bogen Mit liv er alles. Og det har jeg så brugt hele ugen på at forberede mig på. Og jeg håber, at I vil være med hele vejen. Det er jo 5 aftener i træk. Jeg vil gennemgå vores bog her. Mit liv er alles. Morten Nielsen med tidens stemmer. Men også vores plade, som fulgte med. Og nu skal jeg lige se, der ryger det hen. Det kommer til at foregå på den måde, at jeg egentlig læser bogen fuldstændig op, og at jeg læser
Den består ligesom af et digt, og så en kommentar til digtet. Og så får I lov til at høre vores musikalske version af digtet. Nå, nu rykker jeg lidt tættere på jer. Og det er sådan, det kommer til at foregå. Og så til allersidst, ligesom da jeg læste Med djævlen på slæb op, så vil jeg komme med en lille bagom-agtig ting og vise jer, for når, da vi indspillede det her for 5 år siden, er det kunne hjælpe mig. I aften bliver måske lidt langt i spyttet i starten, fordi der er en lang indledning i bogen, og der er kun 2 digte med. Desuden har jeg simpelthen valgt at hylde dem, som hyldes bør, fordi det er ikke en bog, der er kommet af ingenting. Det er en bog, der er blevet lavet, selvfølgelig fordi Palle og mig fandt på at lave den, men der har været rigtig mange ildsjæle i det her. Og de skal altså simpelthen nævnes her i aften. Så nævner jeg dem ikke mere, men de skal nævnes. Men inden da, så synes jeg altså, det er underligt. Fordi i løbet af de her aftener kommer jeg ind på sådan nogle anekdoter omkring det her at lave sådan en bog. Synes jeg faktisk er næsten lige så spændende som selve bogen. Og at nogle gange så overgår virkeligheden ligesom det, man planlægger. Jeg ved ikke lige, hvad det rigtige udtryk er. Men det er da trist, at Yahya Hassan han døde her for nylig. 24 år gammel. Alt imens jeg sidder og arbejder her for at vise jer noget om en digter, der døde 22 år gammel. Og de havde nogle ting til fælles. De havde nok hver deres sind og deres approach til det, de skrev. Men de var ligesom hver deres generations talerør på en eller anden plan. Og så synes jeg også, at de begge to, ja, de var fantastiske til det, de skrev. Og så var de, det vigtigste af alt, kompromisløse. De gik all in. Og det er noget, som vi måske savner lidt i vores ånd, eller åndsliv. Det er, at der findes de her ildsjæle, som bare går planken ud. Og på godt og ondt, selvfølgelig. Så en tanke til Yahya Hassan, synes jeg, lige jeg vil sende, inden jeg går i gang. 24 år, Morten Nielsen blev 22 år. Og nu vil jeg lige starte med at fortælle jer, hvorfor jeg sidder med den her bog. For 5 år siden gik Palle og mig i gang med projektet, vi ville lave den her bog. Og vi var så heldige at komme i kontakt med et nystartet forlag i København, der hed Forlaget Fredag. Står det ikke også her? Det står lidt svagt her. Men Forlaget Fredag, den bestod af nogle stærke, unge freelancere inden for bogbranchen, som ligesom havde et kontorfællesskab. Og de var så blevet enige om at lave et forlag, sådan så at de kunne hjælpe nogle bøger på vej. Noget, de tændte på. Og gudskelov tændte de på Morten Nielsen. Og de var også alle sammen kvinder, smukke kvinder. Og jeg vil lige nævne deres navne. Det var Nita Harsberg, Elisabeth Kertsner, Marie Roslev, Julie Top Nørgaard, Betty Frank Simonsen, Nana Klitgaard og Line Fjord. Tak, fordi I var med til at starte det her. I startede ikke bare med vores bog. Den første udgivelse, det var rent faktisk den her. Hver dag starter det hele forfra af Line Kjeldsen Jensen. Siger jeg det rigtigt? Ja, Line Kjeldsen Jensen. Og det er en hyldende morsom bog med sådan nogle tegneserier, striber, om det at være mor og gå der, og den er meget ærlig og fantastisk. Og måske kender I Line Kjeldsen Jensen i forvejen. Vi lærte hende i hvert fald at kende. Og vi var så heldige, at hun så også gerne ville lave det visuelle udtryk i den her bog. Og det geniale, hun fandt på, synes jeg, det er, at det ikke bare er en bog med noget tekst og nogle illustrationer og nogle træsnit. Nej, hun fandt på at tage alle siderne og give dem ligesom hver deres farve nuance. Så når man starter bogen, nu ved jeg ikke, om I kan se her, og begynder at læse den, bum, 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 så begynder siderne ligesom at skifte farve.
Kan I se, det bliver lidt mørkere i det her til sidst. Det er simpelthen, vi er så glade for, at hun brugte sin idé til vores bog. Så den er ligesom næsten lige til at spise. Og så var jeg så heldig, at jeg stod ind i Mogens Larsen fra specialtrykkeriet Arco, som så hjalp os med at få det her trygt og var sød ved os også. Selvom han fik det grå hår i hovedet over os, fordi at vi ville have det i en bestemt størrelse. Og det her med farverne, det gjorde altså også ligesom noget med prisen og alt muligt. Men han hjalp os på vej. Tak for det. Sådan noget her koster jo også. Så derfor så fik vi hjælp af Viborg Kultur- og Idrætsfond og DPA og Åge og Louis Hansens Fond. Og så min barndomsveninde, Bente Clausen, som altid hjælper os med vores udgivelser. Tak til dig. Og så Thorsten Christiansen og Jakob Rabeck Christensen, som var de virkelig gavmilde donorer. Sammen med en hulens masse mennesker, som støttede os via Boomerang. Det er sådan et fundraising-ting. Tak til jer. Det er helt fantastisk. Og så har der været nogle ildsjæle undervejs i alle de her, det tog os 3 år at lave den. Blandt andet Anders Christensen i Viborg, kendt som Kultur-Anders, og Thomas Lacour, journalisten, og så en af mine venner, Alex Nielsen, som også hjælper os. Og så var på selve pladen her et stort tak til Nikolaj Hemann, der var med til at producere og indspille, og det skal jeg skal nok vende tilbage til ham. Og så også lige til Peter Sund, musiker fra Fyn, som var med til at spille på. Den eneste sang på pladen, som Morten Nielsen ikke har skrevet, men det er min hyldest sang til ham. Så er vi kommet over det, min lille Oscar-tale. Nu vil jeg gå i gang med bogen, og som sagt, jeg læser den op, og så tager vi tingene undervejs. Og jeg håber, at vi bliver hængende, fordi Morten Nielsen er altså værd at stifte bekendtskab med. Er I klar? Bladrer man om her. Det er simpelthen så lækkert. Her, inden indholdsfortegnelsen, der står Sørme. Dedikeret til Grete Bull Sarnings bogreol, hvor hendes 15-årige søn Gorm fandt Morten Nielsens digte, og rejsen mod denne bog tog sin begyndelse. Tak til moder. Forover er Gorm Bull og Palle Hjort. Det er jo også Palle. Hvem er jeg? Jeg er ingen. Mit liv er alles. Stammer fra et udateret dagbogsnotat. Det hele sluttede nærmest, før det rigtig kom i gang. Den 29. august 1944, omkring kl. 15, døde Morten Nielsen i en alder af blot 22 år. Det er mytedannende, når unge, kreative drømmere dør en spektakulær død. I tilfældet Morten Nielsen var det måske endnu mere udtalt, fordi det virkede så skæbnebestemt. Den unge digter, der havde meldt sig i modstandskampen 1,5 år forinden, ønskede ikke at bære våben. Han ville være en kriger uden våben. Chaufføropgaver, organisering af transporter til Sverige og husly til englændere var hans bidrag til modstandskampen. Men han følte sig efter sigende tvunget til at bryde med egne principper forud for en vigtig transport. Det blev fatalt. Detaljerne omkring hans død er usikre, men det var formentlig en instruktion i at håndtere et våben, der gik galt. Skuddet fra en pistol af mærket Mauser ramte Morten Nielsen i venstre side ved hjertet. Morten Nielsen nåede kun at få udgivet digtsamlingen Krigere uden våben i sin levetid. De 22 digte blev dog efterfulgt af omtrent det dobbelte antal i efterladte digte, der udkom efter krigens afslutning i 1945. I 1960'erne fulgte hans personlige breve til den nære ven Morten Rue, ligesom hans sporadiske dagbogsnotater er udgivet i bogform i 2015.
Selvom krigen naturligt præger stemningen i en stor del af den følsomme unge mands digtning, slår ungdommens livsglæde og kærlighed også igennem. Morten Nielsens på en gang skrøbelige og stærke digtning om kærligheden midt i en verden af had og usikkerhed har vist sig aldeles tidløs. Kærlighedslyrikken er sensuel og personlig, med en tone af tabt og levet kærlighed. Det er digte fuld af smerte og intens lykke i et øjeblik, der aldrig var ved. Det var vores forord. Og jeg må lige til dem af jer, sorry, men til dem af jer, som var med til sidste gang, da jeg læste, hvor jeg fandt ud af, at jeg var ved at blive grådlabil, at det kan også godt være, at jeg lige knækker lidt undervejs her. Sådan er livet. Her kommer så indledningen, eller den kommer ikke nu faktisk, fordi nu vil jeg så komme med en lille anekdote til jer. Det er sådan, det kommer til at fungere. I får ikke bare læst den op. Hvis jeg synes, der er en eller anden relevant oplevelse, så vil jeg fortælle jer om den. Det var sådan, at vi i starten havde lyst til at få Benny Andersen til at skrive forord eller en indledning til bogen. Og den historie skal I nok få i morgen. Det lover jeg. Men det endte egentlig med, at han foreslog sin faktisk gode og nære ven, Per Stig Møller. Og egentlig havde vi lugtet lunden lidt, fordi at jeg havde på et tidspunkt en trang til at købe Morten Nielsens digte. Altså flere, end jeg havde forvejen, fordi jeg også slid dem lidt op. Og i den forbindelse, så gik jeg ned til min bogpusher i Viborg, Fritz Kær. Han havde noget, der hed Kærs Boghandel. Sådan en antikvariat, der desværre ikke er der mere. Desværre. Sådan er det jo efterhånden. Men han havde for vane, hvis man bestilte en bog og fortalte hvorfor, så kunne han finde på at lægge en lille overraskelse ind i bogen. Og da jeg kom hjem med den, så lå der en avisartikel fra 60'erne, skrevet af Per Stig Møller, som var student der, om Morten Nielsen. Så der var et eller andet, der lå i luften, at han skulle være med i den her bog. Jeg bad så Thomas Lacour om at skaffe hans telefonnummer og adresse, og jeg fandt ud af, at han boede tæt på en af min nu afdøde ven, Torben Eckfeldt, i Nordsjælland. Og der skulle jeg over en weekend og besøge ham. Og jeg tænkte, okay, må lige tjekke ham ud. Hvem er han egentlig? Jeg fandt ud af, at han har undervist i litteratur i Paris. Per Stig Møller. Udover at være politiker og minister, ikke? Og så havde han også en stor kærlighed for Kai Munk og hans digte. Og så var det så heldigt jo, at jeg har sammen med Palle lavet en udgivelse, der hedder Huskekære. Og på den, der er vores version af Den Blå Anemone. Og så tænkte jeg, den tager jeg med. Og så ringer jeg da lige til manden, og så siger han da bare ja med det samme, fordi jeg lige fortæller ham om vores sang, og jeg skal nok charmere mig ind på ham. Så jeg ringer til ham på vejen, og der er en telefonsvar. Det skal man skal aldrig lægge besked på en telefonsvar, så det gjorde jeg selvfølgelig. Og så tog jeg ellers på weekend med min kammerat. Og da weekenden var overstået og egentlig skulle hjem, så lå der en besked på min telefonsvar. Og det var Per Stig Møller. En noget tør besked med, at ja, det var Per, og du kan skrive til mig på den og den mailadresse. Og så tænkte jeg, hvad gør vi så nu? Skal jeg bare gøre det, eller skal jeg udnytte, at jeg er mindre end 10 km fra ham? Så jeg siger, det skider jeg på. Nu jeg kører forbi og banker på uanmeldt. Og på vejen derhen, så hører jeg lige radioavisen. Og så viser det sig, at lige præcis denne dag, det er 10-årsdagen for Muhammed-tegningerne. Og husk på, Per Stig Møller, han var en af de fremtrædende politikere under Muhammed-krisen. Og jeg tænkte, hold nu kæft, hvad har jeg gang i, mand? Lægger PET ud i busken og beskytter ham, hvis der nu skulle komme en eller anden terrorist. Og nu kommer jeg bare ballerne sådan en høj mand. Men af en eller anden mærkelig årsag, så fortsatte jeg bare at køre hen til hans hus. Gik op til døren, mens jeg kiggede, om der lå geværvæbnede betjente, og bankede på. Og der skete ikke noget. Så bankede jeg på igen. Jeg tror, jeg gjorde det et par gange.
Og til sidst åbnede døren sig meget lidt. Og der var han. Og så noget for fjamsket ud. Og jeg skyndte mig at fortælle, hvorfor jeg var der. Og stille og roligt, så fik vi lige snakket os varme. Og, og han sagde ja med det samme. Så det er sådan lidt nogle af de her oplevelser, vi har haft med bogprojektet. Og nu skal I høre, hvad han har skrevet. Indledning af Per Stig Møller, født 1942, politiker og dr. Phil. Det var på Klampenborg station i juni 1960. Min familie var flyttet fra Frederiksberg til Skodsborg, men jeg gik fortsat på Frederiksberg Gymnasium og var på vej ind til en mundtlig eksamen. Mens jeg stod og ventede på S-toget, så jeg nærmere på aviskiosken, der også solgte billige bøger. Og der stod den netop udkommende antologi Dansk Lyrik fra Gustav Munk Petersen til Frank Jæger i Tranebogsudgaven. Jeg kendte jo fra skolen alle de gamle digtere, men hvad med de nyere og nye? For at lære den moderne danske lyrik nærmere at kende, købte jeg bogen og gav mig til at læse digtene i toget. Her var de, alle de store, som prægede efterkrigstidens lyrik. Erik Knudsen, Ole Sarvig, Tove Ditlevsen, Torkild Bjørnvig, Frank Jæger, men også de unge, der døde kæmpende. Gustav Munk Petersen, der faldt under den spanske borgerkrig, og Morten Nielsen, der faldt under besættelsen. Disse digtere kunne skrive, så man blev helt henført. Dybt, elegant, let, voldsomt, vredt og kærligt. Og de var de sidste i dansk lyrik, som beherskede rimets kunst, uden at gøre det til klingklang, men således at rimet føjede mere til, end der ellers ville have været i sætningerne. Morten Nielsen var den fra dette store kuld, som sagde mig mest, skønt han havde skrevet mindst af dem alle. Han nåede kun at udsende én digtsamling, Krigere uden våben, der udkom i 1943. Og fik en så blandet modtagelse, at hans studiekammerater på Københavns Universitet blev vrede på disse spinatfugle, der var for små til at se det store. Men bogen kom heller ikke på Gyldendal. Den udkom på Ateneum, fordi Gyldendal havde forkastet den til fordel for en ny digtsamling af Mogens Jermin Nissen. Dette var egentlig en trøst for os unge, der også blev inspireret til at skrive lyrik, for jeg fik mit eneste digtmanuskript forkastet af Gyldendal i 1963, og nu findes det ikke mere. Den juli 1960 ønskede jeg mig Morten Nielsens digte, der bestod af både Krigere uden våben og Efterladte digte, der var udsendt i 1945 og som var udkommet i efteråret 1960. Morten Nielsen havde fundet et stadig bredere publikum, hvortil jeg hørte i en sådan grad, at jeg læste hans lyrik meget grundigt og havde held til at få en samtale med hans værelseskammerat fra krigens tid, Bjarne Nørretranders, der fortalte mig om denne forunderlige unge lyriker og mand. Blandt andet om, hvordan han altid, når han kom ind i et værelse, straks tjekkede, om man kunne kravle ud af vinduet. Og om, hvordan hans nysgerrighed fik ham til at åbne værelseskammeraternes breve, endnu før de selv fik set dem. Jeg besluttede at skrive et radioforedrag om ham, for at dele ud af min glæde og interesse for ham til andre, og mødte Morten Nielsens mor, Gerda Lebrecht Nielsen. Morten Nielsens rette navn er nemlig Carl Bent Lebrecht Nielsen, men fra barnsben blev han kaldt Morten. Foredraget på en halv time blev holdt i radioen den 4. maj 1961, og min søster Hanne læste fire af hans digte op. Der i 1960 var Morten Nielsen, udover at være lyriker, også en mytisk skikkelse. Den unge digter med et lovende forfatterskab foran sig, der blev dræbt den 29. august 1944 under mystiske omstændigheder under besættelsen. Som så mange studenter
havde han været med i en bladgruppe, og han var ved at lære at bruge våben. Dengang mente man, at han var omkommet ved et vådeskud under klargøring af våbnene sammen med sine kammerater. Nu mener man, at han blev skudt under en våbentransport, men man ved hverken af hvem eller hvordan det gik til. Gåder kalder altid på fantasi og spekulationer. Men det var mere end dette drama, der holdt os fangne af Morten Nielsen. For der var jo dramaer, skæbner og beretninger nok fra krigens tid, som vi var blevet stopfodret med under vores opvækst. Det var hans lyrik, som løftede sig op og ud over besættelsen, hvorved han blev andet og mere end besættelsesdigter med sine digte, der forekom tidløse. Nok udtrykte linjerne, vi lærte bare at vente uden at vide på hvad, hvad de unge dengang må have følt, men de gælder en hver ung. Ungdommen er en ventetid, hvor vi ikke ved, hvad vi venter på. Det var en digte om det at være ung, det at være forelsket, det at elske, men også det ikke at kende sin skæbne, ikke at vide, hvad der venter forude, ikke at føle sig inde i verden og dog være en del af den, som fængslede og fængede. Forelskelsen. Du er en dronning af Spanien. Åh nej. Du er bare en kvinde, men den fejreste kvinde, som Spanien ejede nogensinde. Hvilken ung mand kender ikke denne betagelse? Og følelsen af at være utilstrækkelig? Der er lys, og nogen venter, men min ventetid er endnu ikke omme. Hvis jeg gav dig mine hænder nu, var de tomme. Den håbefulde vished om, at det gode nok skal komme, selvom vi ikke ved, hvad det er. Vi driver ud mod noget, som vi sker os. En ild så sval som havet, mens den brænder. Samtidig kredsede hans digte omkring den død, alle unge kredser om. Uforståelig, uforklarlig, men vis. Hvordan vil den komme? Nu i nat i form af en bilulykke? En flykatastrofe? Et mord? Som en meningsløs kortslutning af et ufuldbyrdet og ulevet liv. Hvis dette kan blive den sidste dag, hvem af os er beredt? Eller får man lov at få erfaring, ældes og dø en naturlig død efter et langt fuldbyrdet liv? For du skal vokse og blomstre og sætte din frø. Du er endnu for ringe til at dø. Dødsbevidstheden er stærk hos den unge. Den venter for altid lidt ved siden af tingen. En skygge, usynlig, skriver han i digtet Døden, da fattet slutter med, at han ikke fører nogen samtale med den. Vi ved det kun begge to, at den anden er der. Mere er ikke nødvendigt. Vi mødes nok. Det første udkast til dette digt skrev han 12 år gammel, fortalte hans mor mig. Hos Morten Nielsen fandt man som ung læser alt det, man søgte, og fik sat ord på alt det, man ikke kunne sige, men nu fik formuleret i formstærke vers, der dunkede med deres hyppigt anvendte tre led. Vokse og blomstre og sætte dine frø. Regnen falder stumt og tungt og tæt. Danserytmen er hård og hed og stum. Hans vers bankede sig ind. De kunne være stramme, men også svulmende som i digtet om dronningen af Spanien. Morten Nielsen blev min og mange i min generations indvielse i lyrikken. Tanker, følelser, stemninger, kærlighed og kamp faldt pludselig på plads med hans slutord i samme motiv 3 år efter. Den, som kæmper, taber aldrig helt. Det er ord, som har printet sig ind. Det er læren om ikke at give op, og ikke at tro, at noget er forgæves. Det er selvfølgelig, hvad frihedskæmperne måtte sige til sig selv, før de gik i aktion mod overmagten. Men sætningen gælder også et hvert menneske foran en tilsyneladende uoverstigelig hindring. Lige siden den dag i juni 1960 har disse linjer været med mig.
Det er linjer, som enhver burde skrive sig bag øret. De giver tilværelsen mening, uanset hvor meningsløst og umuligt det hele måtte tage sig ud. Så meget desto mere meningsløst forekommer det, at Morten Nielsen så tidligt blev revet bort, så hans skæbne stod tilbage, ufuldbyrdet forladt. I stedet for at få lov at sætte sin frø, således som han frygtede i det efterladte digt, jeg ser nu i nat. Og det er, hvad vi alle frygter. Her får I det første digt, der hedder R. Jeg bringer så meget fortabt, så meget øde og endt, døde og tunge ting, blandt levende ting, som er hent. Og hvis du tager mod mig nu, tager du mod svig og skam. En ven har jeg svigtet. Favner du mig, må du favne ham. Sorg, som min mor har lidt, og jeg ikke ville se, vil svide mod dig den nat, du møder min ild med din sne. Og had, som jeg bærer på, vil du høre som nære skridt, den time, du lader mit blik synke til bunds i dit. Angst vil slå ud i dit væsen, hed som en feber og kold, den dag, du bringer dig selv, og giver dig mig i vold. Og det, at jeg trænger til dig, til dit, der er ungt, så ungt, tvinger sig ind i mit hjerte, og gør det tungt. Hvis du forlader dit eget, bliver du en mere, jeg har mistet. Bliver du et ekko til, af den tro, der er bristet. Og hvis du kun strejfer min pande, og frelst når din aldersflok, og igen er en af de andre, så er det ikke nok. Ensomhed vil jeg give dig fra samme stund. Jeg holder omkring din nakke og åbner din mund. Dette er, hvad jeg bringer. Modtager du mig? Det var digtet R. Vi prøvede, Palle og mig, at finde en god balance i, hvem der har skulle skrive kommentarer til de her digte. Og vi må nok indrømme, at mange af dem havde en vis alder. Så vi prøvede at få ungdommen med. Og i den forbindelse så fik vi fat i Katinka Bjerregaard. Sangeren, dejlige, dejlige, dejlige sangerinde, Katinka. Og det viste sig, at hun kendte Morten Nielsen. Det kommer jeg til, når jeg skal læse hendes kommentar. Ret godt faktisk. Og hun insisterede på, at det var digtet R, hun ville kommentere. Og jeg har arbejdet med de her digte i 35 år. Og jeg må sige, at da jeg blev sat på den opgave at sætte musik til det her digt, der blev jeg dybt overrasket. Og jeg blev også pinligt berørt. Fordi jeg har overset det her digt i 35 år, eller det var så 30 år. Og jeg kunne ikke finde ud af, hvad det handlede om. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af, hvem han har skrevet det her digt til. Ja, I kan jo gætte løs. Jeg skal nok fortælle det. Nu får I kommentaren til digtet R. Af Katinka Bjerregaard, født 1991, sanger og sangskriver. Det sprudler af ungdommens vildskab og krig, men også af noget andet, noget der lurer i baggrunden. Der er en frygt i digtet, en angst for sig selv, et rødglødende had og en fornemmelse af at ville brænde al sneen på jorden væk. Jeg ved ikke, hvornår jeg mødte Morten Nielsens digte første gang. Men jeg kan huske følelsen.
Der er noget råt og en slags utæmmet fandenivoldskhed bag de ellers så klassiske vers og rim. Er var det første Morten Nielsen-digt, som min far læste op for mig. 2 uger efter kunne jeg det udenad, så jeg altid havde det med mig. Jeg har det stadig, så mange år efter, under huden. Digtet er et menneske, hverken et guddommeligt eller ondt et af slagsen. Et menneske, der har gjort grimme og smukke ting. Det handler om at give sig hen til andre, fuldstændigt uden forbehold, med en kilotung bagage, der tynger skuldrene nedad. Og det er måske for mig hele digtets spørgsmål. Et spørgsmål om at ture give slip. Jeg kan mærke, hvordan det kredser om lysten til at blive til noget, og om angsten for ikke at slå til. Med dette digt og mange andre ændrede Morten Nielsen helt uden at vide det min teksthistorie. Jeg kan se ham i min egne vers, der rimer lige så sirligt og rigidt som hans. Mine modsætninger og billeder hænger fast i Morten Nielsens kompromisløse og smukke, men også hårde verden. Jeg har sat mig på en gigant, der døde yngre, end jeg er nu. Og nu skal I simpelthen få lov til at høre vores musikalske version af digtet er. Og inden da vil jeg lige fortælle jer, at jeg fandt ud af, hvad det der er, hvem det var. Jeg troede, det var en pige, men det var i virkeligheden Morten Nielsens, en af hans bedste venner, der hed Morten Ruge, som Morten Nielsen voksede op med i Aalborg, hvor han blev født. De havde en del brevudvekslinger, som er udgivet i bogen Breve til en ven. Jeg har den desværre ikke. Palle har vist stjålet den, eller jeg har glemt den nede i Svinefod i Odense. Det er stærke sager. Det er virkelig stærke sager at læse om, hvordan at ham her Morten Ruge, som også skrev digte, han bliver gennemtravlet af Morten Nielsen på den hårde måde, men ærlige måde. Det må I have til gode til en anden gang. Eller se det i en af vores smugkoncerter, hvor vi vist nok spillede Morten Nielsens digte. Der læser jeg det op. Men Morten Ruge, han blev faktisk taget af Gestapo og sendt i koncentrationslejr, men overlevet. Og nu, kære venner her i værkstedet, nu får I simpelthen hele sangen. Den bliver understøttet af noget film, og den film er optaget ude i Hal Hovedgård. Og der fik vi lov til at filme min nevø Sebastian, som skulle være Morten Nielsen. På det tidspunkt var han 21 eller 22 år, så det kunne ikke passe bedre. Og det gjorde vi sammen med Ole Japp, en god filmven. Og så skal vi huske, at Maggie også var med til at hjælpe. Nu skal I få lov til at høre sangen, og så skal jeg tie stille. God fornøjelse. Jeg bringer så meget fortabt, så meget yder endt, døde tunge ting, blandt levende ting, som er hent. Og hvis du tager mod mig nu, tager du mod svig og skam. En ven har jeg svigtet, favner du mig, må du favne ham. Som min mor har lidt, og jeg ikke ville se, hvis svide mod dig den nat, du møder min ild med din sne. Og had som jeg bærer på, vil du høre som nære skridt. Time du lader mit blik synke til bunds i dit.
slå ud i dit væsen. Hed som en feber og kom. Den dag du bringer dig selv og giver dig mig i vold. Og det er det trænger til dig, til dit, der er ondt, så ondt, tvinger sig ind i mit hjerte og gør det. Det var digtet er. Og og nu får jeg det sidste digt for i aften, eller så bliver det sådan en tre digte hver aften, jeg tager under kærlig behandling. Og det er samtidig et digt, som et digt, som simpelthen var det første digt, jeg satte musik til. Og jeg tror, jeg har været en 15, 16, 17 år, da jeg lige som opdagede Morten Nielsen i min mors bogrev. Og dengang havde jeg det med, og når jeg skulle give julegaver til mine søskende og min mor, så var det sådan et eller andet, du ved, eller jeg ved, man har lavet selvagtigt. Jeg kunne jo så lave lidt musik, så de fik kassettebånd. Og jeg kan huske, min storebror Rolf, han hjalp mig med at indspille den her, Der rider en rytter. Og jeg har kassettebåndet liggende, jeg tror det er 85 eller sådan noget. Så jeg var 17. Ja, jeg tror, det er deromkring. Så det har haft en kæmpe betydning for mig, det her digt. Det har sådan været ikonisk for Morten Nielsen, synes jeg. Fordi det, der gjorde det så smertefuldt at læse, det var, at han skriver om udlængsel. Og jeg var jo godt klar over, hvem han var på det tidspunkt. Og det gjorde ondt at tænke på, at han måske var på samme alder som mig, men ikke havde mulighed for at rejse ud i verden. Og det der gør digtet er ret stærkt. Nu skal jeg læse det op for jer. Der rider en rytter. Motiv i et tapet. Der står et par palmer i Asien. Sorte i silhuet. En guldsø glimter i Asien. En tåre en gud har grædt. En bjergkæde stråler og stråler, rød og forreven og rå, med skjulte, urolige skyggespil
af nætter, som falder på. Der rider en rytter i Asien, i nat ved det flammende vand, i nat ved de tøvende palmer, han søger et land bag et land. Der rider en rytter i solnedgangen, han bærer en verdens vi. Hans kappe er sort, men dens for er rødt, og hans hest er som bjergenes sne. Kunne vi ride af gårde, søge så langt som han, ud mod det land bag landet og bjergenes røde rand. Kunne vi ride af gårde i nat, i de grålige stjerner skær, til et bjerg og en sø og to palmer, og møde en rytter der. Fantastisk. Fantastisk digt. Og nu her i starten af sendingen her, nævnte jeg jo Yahya Hassan, og det der med, at jeg sidder og arbejder med en ung digter, der kun blev 22 år, og lige pludselig så forsvinder en anden digter på samme alder stort set. Således også omkring tilblivelsen af netop det her digt. Det stod hurtigt klart for os, at den rette til at kommentere det her digt, det burde være Troels Kløvedal. Fordi Troels Kløvedal, da han var ung, der rejste han jo ud i verden. Og hvordan ville han så forholde sig til det her digt om at være ung og ikke kunne rejse ud i verden? Det lå fuldstændig til højre benet. Og nu tager det jo tid at lave sådan en bog, det tog 3 år. Og relativt tidligt fik Troels Kløvedal leveret sin kommentar, som I skal høre. Men skæbnen ville, at jo, han blev syg undervejs og fik ALS. Og det var jo en sygdom, der ligesom gjorde, at han blev spærret ind i sig selv. Og det var, altså, det var simpelthen for langt ude, at det skulle ske. Og sørgeligt selvfølgelig. Og han døde jo lige efter, at bogen udkom. Og vi nåede at sende den til ham. Og jeg nåede lige at være i telefonisk kontakt, ikke direkte med ham, men hans kone, som videregav det, jeg sagde, og hvad han så skrev tilbage. Og han var glad for bogen. Og det er jo alt værd. Og nu skal I høre, hvad Troels Kløvedal, han har skrevet om digtet, der rider en rytter. Af Troels Kløvedal, født 1943, forfatter og eventyrer. Morten Nielsens digte har ikke alene været med mig hele livet, men også over Atlanterhavet og langs Perus og Chiles kyster flere gange. Ikke ombord på Nordkaberen, men på fragtskibet Nordholm, som jeg sejlede med efter min læretid. Min ungdoms lyriker var Gustav Munk Petersen, og jeg kan stadig hans digt Mod Jerusalem udenad. Halfdan Rasmussens pacifistiske, antimilitaristiske digte, og så Morten Nielsens samlede digte, som jeg fik i gave af min storesøster Hanne, da jeg fik mit svendebrev. Det var også Morten Nielsens digte, jeg havde med mig i maskinrummet, da Hanne kom og besøgte mig i Frihavnen. På grund af en kontraordre for rederiet et godt stykke ude i Atlanten, havde vi fået en helt uventet tur til København. Vi havde forladt dokkerne i Birkenhead i Liverpool havn, og vendte nu om og gik østover i en vinterstorm mod Skagen. Først gennem strædet ved Nyhebriderne på kanten mellem Nordatlanten og Skotland. Da vi kom til København, havde jeg taget vagten i maskinrummet. Jeg var den yngste, og de andre søfolk i maskinen havde ikke været hjemme i årevis. Jeg havde netop været rundt om lysmaskinen med smørkanden, da Hanne og hendes kæreste, folkesangeren Per Dick, kom ned af den lange stållejter, der førte ned i maskinrummets bue. Efter et stort knus lagde jeg mærke til, at det glædede hende at se, at jeg netop havde taget Morten Nielsens digte med ned i maskinen. Her lå bogen slået op sammen med maskindagbogen, som blev ført hver 4. time. Digte, eller bare løsrevne linjer fra digtsamlinger, har det med at klæbe til ens sjæl i en blanding af hjerne og hjerte.
en udefinerlig blanding af ve og længsel. Ganske få ord, der rammer en som et sår, fordi man netop er i den modtagelige situation i sit liv, hvor de går helt ind. Thorvaldsen har i et basrelief i græsk-parisk marmor skildret antikkens kærlighedsdigter Anakreon siddende med en amorspil boret igennem sit hjerte. Morten Nielsens digte slår hårdest, når de rammer længslen, og det ord, man brugte mere før i tiden, vemodet. Den linje af Morten Nielsen, som for altid vil sidde i mig, er vilde roser i dagregn. Hvorfor netop den linje går i brystet på en, skyldes selvfølgelig, at den rammer en på et vemodigt tidspunkt, hvor man netop er sårbar. Når Morten Nielsen kaster sig ud i en allegori, en ren farvepragt i digtet, der rider en rytter, er han allersmukkest. Med digtet om en ung, smuk rytter med en sort kappe, med skarlagen rød inderside over skulderen, ridende på en hvid hest, kaster han sig ud i den længsel, som en forvirret, smuk, længselsfuld ung mand står i, når han er 20 år. Livet er langt og samtidig kort. Livsglæden og dødslængslen er som en gylden mønt med to sider. For Morten Nielsens generation var palmen identisk med fjerne rejsedrømme, parret med ubendig udlængsel, og hans rytter stråler af forventning. En guldsø glimter i Asien, en tåre en gud har grædt, en bjergkæde stråler og stråler, rød og forreven og rå. I de sidste linjer drømmer frihedskæmperen Morten Nielsen, indespærret af verdenskrig og begrænsninger, sig ud for at møde sin drømmerytter, sin fremtid. Kunne vi ride af gårde i nat, i de grålige stjerner skær, til et bjerg og en sø og to palmer, og møde en rytter der? Så synes jeg, I skal høre vores musikalske version af Der rider en rytter. Det var sådan, at der fra 2015 til 2018, måske var det egentlig kun i 2015, at vi indspillede alle de her digte. Og det foregik på den måde, at jeg mødte op i Nicolai Hemans studie, enten i Kødbyen i Aarhus, eller op i Hjortdal, Nordenfjords, som man siger. Fantastisk sted. Og så havde jeg en håndfuld sange med. Jeg havde sat musik til nogle Morten Nielsen digte, og så var jeg ellers op til en eksamen. Så sad jeg med gitaren og spillede. Og hvis de sådan kiggede anerkendende, fint, så gik vi bare i gang med at indspille det. Det er sådan, vi har lavet det. Vi har siddet sammen, nogle gange rigtig tæt sammen, og så har vi bare indspillet det nærmest live og lagt lidt på. Og lige netop den her, der blev de to herrer, Nikolaj og Palle, enige om, at den skulle jeg spille selv. Måske fordi, at den har den her særlige betydning for mig. Og jeg også har spillet den for, når vi har været sammen med familien i løbet af årene. Så oppe i Hjortdal, i det her fantastisk hyggelige sted, Nikolaj har, der sad jeg udenfor og spillede lidt med gitaren. Og pludselig så kom Nikolaj ud med en mikrofon, to mikrofoner, og gjorde klar til at optage, mens jeg sad ude en sen aften, mens fuglene stadigvæk fløjtede. Og Palle var hurtig til lige at filme det. Så det, I skal høre nu, det er en video selvfølgelig, men det er det samme lydspor, som er på pladen. Det siger pip pip til sidst. God fornøjelse. Der står et par palmer i Asien, sorte i silhuet. En guldsø glemte i Asien, en tåre en gud har grædt. En bjergkæde stråler og stråler, rød
lyder for rævende ro. Med skjulte urolige skyggespil af nætter, som falder på. Der rider en rytter i Asien i nat ved det flammende vand. I nat ved de tøvende palmer, han søger et land bag et land. Der rider en rytter i en solnedgang, han bærer en verdensvig. Hans kappe er sort, men dens får er rødt, og hans hest er som bjergesne. Kunne vi ride af gårder, søge så langt som hen, ud mod det land bag landet og bjergenes røde rand. Kunne vi ride at gå i nat med de grålige stjerneskær til et bjerg og en sø og to palmer og møde en rytter der. Syret, det er 5 år siden. Nu er vi ved at være ved vejs ende, næsten. Men inden da vil jeg gerne lige gøre jer opmærksom på, hvis I er nysgerrige efter, hvad Buller Hjort går og laver. Man kan selvfølgelig høre alle de her sange, Mit Liv er Alles, der hvor I streamer det. Men I kan også gå ind på YouTube, og I må meget gerne abonnere på os. Så som I kan se, så er der ikke særlig mange abonnenter endnu. Vi har lige lavet siden. Men jo flere vi kan få med, jo større kan vi blive på YouTube, så vi kan blive sådan rent Justin Bieber store. Men derinde, der ligger alle mulige musikvideoer, og også vores smugkoncerter, hvis man ikke lige har Facebook. Det kan jo være, I kender en, som synes, det kunne være sjovt at høre det her. Man kan også gå ind og lytte til alle vores sange, vi har udgivet, inde på perron.dk. Det er sådan set vores hjemmeside. Og hvis man har rigtig lyst til at købe bogen, for eksempel, eller pladen, eller købe dem begge to, købe nogle af de andre udgivelser, så har vi også en butik. Det skal dog siges, at bogen, den kan findes på, jeg tror, 60-70-80 biblioteker rundt omkring i landet. Det er jo så lukket nu. Så skynd jer at købe den i stedet for. Og så er der egentlig et par ting mere, som jeg simpelthen ikke har fået lavet fin grafik på. Men blandt andet har vi lige meldt os ind i noget, der hedder mecen.dk. Og det er... det er sådan en side, man kan gå, jeg tror, hvis Palle eller Karina kigger med, så kan man gå, så kunne I lægge linket ind. Der kan man gå ind og støtte Buller Hjort i det, vi laver, simpelthen ved at donere en lille mønt hver måned, og det er, man kan donere helt ned for 15 kroner. Så hvis man har mulighed for at undvære bare 15 kroner, så skal man jo ikke være en helt stor regnemaskine for at finde ud af, hvis vi kan blive et par hundrede, så kan det gøre en stor forskel. Det kan gøre, at vi lige kan høre en musiker eller købe noget grej eller sådan noget. Så prøv at gå ind og snus til det. Der lægger vi også nogle klip ind, sådan hvad vi går og laver ellers. Kun derinde. Og der er allerede nogen, der har meldt sig på. Tak for det.
Og så kommer der nok snart en podcast, men det vil jeg måske fortælle jer om i morgen. Jeg skal lige være helt sikker på, hvad vi har gang i. Til allersidst, hold det kæft, har vi været i gang en time næsten. Til allersidst vil jeg lige tage jer med bag om det hele. Og samtidig lige give jer en lille duft af, hvad vi skal angribe i morgen. Fordi i morgen, der er det så Peter Laugesen, I skal høre hans kommentar, og Kira Skov og Benny Andersen. Det er jo på befrielsesdagen, så da vi tænder et lys, også for Benny Andersen. Men der kommer altså en god lang anekdote om, hvordan det lykkedes mig at overtale ham til at deltage i bogen. Og vi endda har været så heldige, at hans kone Elisabeth har givet os lov til at bruge et par minutter for en filmet samtale, jeg havde med Benny Andersen hjemme i deres private. Det får I lov til at se for første gang her i morgen. Men en af digtene hedder Nær. Den angriber vi i morgen. Og nu skal I komme med herop til Hjortdal igen, der hvor jeg sad og spillede Der rider en rytter. Og så vil jeg byde jer indenfor en sen aften i juli måned 2015, hvor Palle Hjort er ved at indspille på sin mellotron. Jeg har filmet det med en GoPro. Lyden er ret dårlig, skal I bare vide. Billedkvaliteten er heller ikke super god. Kameramanden er heller ikke. Men nu får I nogle minutter, hvor I kan prøve at mærke, hvordan er det egentlig at være i et studie. Der har vi på det tidspunkt, I skal se nu, der har vi lavet grundbåndene, og nu er Palle ved at gå amok i den der mellotron, som er hans varemærke. I love you, Palle Hjort. Husk nu, lyden er ikke super god, men det er indholdet, det handler om. Giv det en chance. Snip, snap, snude, så er den fortælling ude. Jeg håber, I har hygget jer, og det vigtigste, jeg håber, det er, at I er blevet endnu mere tændte på at lære Morten Nielsen at kende. Ikke bare på grund af vores bog, men simpelthen fordi, at han er relevant, han er tidløs, og han har skrevet så fantastisk godt, og han ved os noget, og han kan rykke os.
Med de ord vil jeg sige tak for i aften, og jeg håber, at I vil være med i morgen til del 2. Jeg håber også, at I vil fortælle andre, at jeg er i gang med at berette om Morten Nielsen. Det er jo vores helt store formål med det her projekt, Palles og mit projekt. Det er at udbrede kendskabet til en desværre overset digter. Pas nu godt på hinanden, og så håber jeg, at vi ses i morgen 21.30. Jeg bliver lige hængende lidt, for lige at se, om I har skrevet noget, eventuelt skal svare på, eller whatever. Så vi ikke stopper så brat. Det tog simpelthen en time. Hvor I søde, og så mange af jer, der er holdt ud, kan jeg jo ligesom se. Tak for det. Og hvad siger jeg? Nu tager jeg lige min telefon som en anden teenager. Karin skriver, du siger, at bogen er lige til at spise, så den må jeg have en bid af. Det var godt. Og så står der noget mere, jeg ikke lige kan se. Jeg skal nok tjekke det, Karin. Det er dejligt at høre, at Niels Christian har hygget sig. Dejligt, dejligt. Vi er jo blevet en lidt udvidet flok, også fra sidste gang, jeg læste op. Det er sindssygt dejligt, det her. Og det gik godt med sendingen også, med nettet og alt muligt. Jeg kan se, at Carina har lagt link ind til Mæcen ind på tråden der, så man kan gå ind og kigge. Koster ikke noget at kigge. Og så kunne jeg se, at Morten Søndermand havde kigget med. Morten Søndermand. Vi gik i folkeskole sammen. Det var dog vildt. Det er minder, der kommer frem her. Jeg ser engang en tegning på bordet ved siden af mig. Hvem er det, der skrev det? Det var Leila Breum. En skøn tegning på bordet ved siden af dig. Er tegningen, er det den her, du mener? Det er et, hvis det er den, så er det et relief, eller noget keramik, min mor Grete Bulsarning har lavet, efter hun havde hørt mig og Palle Hjort for første gang. Det er sindssygt sjovt, fordi hun har givet Palle mange flere fingre, end han har. Og det er egentlig meget godt udtrykt, synes jeg. At sådan er min oplevelse også. Du skulle have været her, Palle. Jeg er glad for jeres kommentarer, det må jeg sgu sige. Jeg var lidt spændt på, om det blev for tungt, det hele her. Tusind, tusind tak. Ved I hvad? Jeg siger tak for i aften nu. Nu er vi ude at ryge en smøg, så jeg kan tage et væs tættere på døden. Der er jo ikke noget bedre. Skal vi ikke bare se, at vi ses i morgen? Det håber jeg da virkelig. Pas godt på jer selv. Så længe. Hej. Nu lukker vi døren.